Velkommen til ScandiWebs videovejledninger. Hvis du ønsker yderligere information om vores virksomhed og produkter, kontakt os da på 44 52 19 00 eller på info@scandiweb.dk. For at indsætte en tabel på din hjemmeside, skal vi starte med at gå op og holde under indhold, og derefter klikke på artikler. Vi kommer herind på en oversigt over alle de artikler, der er på hjemmesiden. Og det første vi gør, er at gå ned og vælge den artikel, hvor vi ønsker at indsætte en tabel, hvilket i dette tilfælde vil være side 1, tabel. Herinde er der mulighed for at redigere denne bestemte artikel. Og det første vi gør, er at gå ned og markere, hvor tabellen skal placeres, hvilket normalt vil være lige under overskriften. Derefter går vi op og vælger ikonet for tabel, som ligger her, og klikker. Herefter får vi et vindue op med egenskaber for tabel. Og det første vi gør, er at angive antal rækker og kolonner. Da jeg blot ønsker at lave en tabel med 3 kolonner med tekst i, vælger jeg en række og 3 kolonner. Herefter skal vi ud af højre side og vælge bredden for tabellen, hvor man normalt blot vil skrive 100, og derefter vælge her på pixels, procent, så tabellen fylder hele hjemmesiden. Det sidste vi gør, er at gå over under rammebredde og vælge 0, da jeg i dette tilfælde ikke ønsker nogen ramme på min tabel. Når alle egenskaber fra tabellen er udfyldt, går vi ned og trykker OK, og tabellen indsættes hermed. Jeg vil nu indsætte noget tekst, så vi kan se, hvordan tabellen fungerer. Sådan. Jeg fjerner noget tekst her, hvis man nu ikke ønsker at skulle have teksten med, og I kan se, at teksten kommer til at svæve. For at få teksten placeret korrekt inde i en celle, højreklikker man, går op og holder under celle, og går derefter ned og vælger celleegenskaber. Herinde er der mulighed for at placere indholdet i cellen, ligesom man ønsker. Og vi vil i dette tilfælde skulle gå ind under vandretjustering og vælge venstrestillet, og derefter under lodretjustering og vælge top. Derefter går vi hen og trykker på OK. Og teksten vil nu befinde sig korrekt. Når alle ens ønskede ændringer er lavet inde i artiklen, og tabellen er indsat, går vi op og trykker gem. Og man vil nu, hvis vi går ind på hjemmesiden, kunne se, hvordan tabellen er blevet indsat med tekst i.